Kasper, på torsdag, der har vi, skal vi ud til Brøndby og spille, og det som mange folk de siger nu, det er, at vi har sikret sølvmedaljerne, så der er ikke rigtig noget at spille for, men det er jo langt fra sådan, det hænger sammen. Jamen, jeg tror, det er primært folk, som ikke selv har spillet på sådan et niveau her. For det første har vi en kultur her, at vi altid præsterer. Vi altid går på banen for at lave toppræstationer. Det gælder i testkampe i opstarten, det gælder reserveholdskampe, U19-kampe, Superliga-kampe. Det giver sig selv, at hver eneste gang vi er på banen, hver eneste gang vi krydser stregen her med vores logo på trøjen, så gør vi alt, hvad vi kan for at præstere, og præstere så godt, som vi overhovedet kan. Ellers alt andet vil være spild af tid, så skulle vi lave noget andet. Så det er jo sådan, det er bottom line, mere behøver jeg egentlig ikke at sige. Det næste er jo, at der er en masse ting, vi kan nå endnu. Så hvis man bare kigger på, kan man sige, på resultatmålene, så er der en masse ting, vi kan nå endnu. Vi kan slå rekorder for klubben. Vi kan slå rekorder i forhold til målforskel. Vi kan slå rekorder i forhold til færreste tabte kampe. Sidste år tabte vi 7 i mesterskabssæsonen. Vi ligger på 6 i øjeblikket. Det kan vi forbedre. Vi har vores egne interne målsætninger også i truppen, som vi skal opnå, og det kan vi kun, hvis vi vinder. Og så er vi selvfølgelig også en del af en bundstrid, som vi tager meget seriøst selvfølgelig. Vi gør altid, hvad vi kan for at vinde kampen, og det skal ikke have nogen som helst tvivl om, vi tager til Brøndby for at vinde kampen, og vi er toptændte på at spille. Hvad tror du, det bliver for en kamp derude? Altså, man kan vel roligt sige, at der kommer masser af spænding og intensitet, fordi de er jo presset til en sejr. Ja, men det er jo en fantastisk ramme at skulle spille i, en masse udfordringer for vores hold, for vores spillere. Så det er jo der er rigtig meget psykologi i kampen, og det er jo en kamp, som er spændende at være med i. Vores hold kan lære rigtig meget af det, og enkelte spillere kan lære meget af det. Så vi alt i alt er det jo en fantastisk udfordring for os. Og jeg forventer et toptændt hold, som kan give gode svar på den udfordring. Det er i hvert fald det, vores hoved er sat ind på. Så vi glæder os helt vildt. Der bliver knald på. Der bliver masser af psykologi i kampen, og vi kan spille frit til, og det skal vi vise, at det er en fordel for os. At vi kommer derud for at angribe og for at score mål.